Er det best å være gift, eller er det best å leve alene? Dette er Uffe. Han har snudd ryggen til ekteskapet og lever det frie singellivet. Jeg mener, at det lange, forpligtende parforhold ikke er langt overvurderet. Er det i det hele tatt mulig å bevare kjærligheten gjennom et langt liv? Og er det noe vits i det? Altså hvis en ser bort fra evolusjonen da. Og hva sier vitenskapen? Married people live longer lives. Single people or never married are more likely to die. Dette er Mette og Jakob. De har vært sammen i 18 år. Og da skulle en kanskje tro at familien Ikke liten jeg har penger, men det får vi se igjen. Eller helt greit å bevare. Det får en tannverk altså, hæ? Vi sender en tur i NR-skanningen. Nå. Vi skal hjerneskannes. Vi skal lede efter kærligheden i jeres hjerne. Vi får lov til at ind i skanneren og kigge på forskellige Det billeder. var skikkelig det. Blandt andet hinanden. Så skal vi se, hvad der sker inde i jeres hjerne, når I ser et billede af hinanden. Er I spændte på, hvad det vil vise? Og vi vet om det der spøkelseskladden i Jakob og Mette har 3 barn. Marte, hva er det heter det der, det spøkelseshuset? Maria og Jesper. De har vært gift i 16 år, og de elsker kryssord. Og tekst-TV. Mette er en meget, meget stor del af det, at jeg er mig selv. En meget, meget stor del af mit liv. Det er svært at putte på ord. Altså, det at man altid er der for hinanden, og man ved, at der er en, der holder af en lige lidt op. Altså, Jeg har også et princip sådan med, at når vi er oppe og skændes, ikke, så selvom vi er oppe og skriger hinanden, så tænker jeg på, at nu skal jeg ikke gøre noget, så vi bliver endnu mere gale. Så vi kan nedtrappe konflikten. ja, en pusklort. Det prøver jeg i hvert fald at leve efter. Så kommer der lige sådan en eller anden, du gjorde også her den anden dag, der var også